Please note that this video contains spoilers. Olsen-Banden nummer 13, eller Olsen-Banden over Alle, Bjerge. Ja, velkommen til den sidste del af sidste film. De sidste to film. Nej, nummer 14, sidste stik for 98, den findes stadigvæk ikke. Sidste del af den sidste dobbelt film, der det sidste store eventyr, der afslutter historien for Olsen-Banden. Og efter et kort recap, som det hedder på smukt amerikansk, er vi up to date. Det er det eneste, så vidt jeg husker, recap i hele serien, og igen er der ikke noget indledende kup. Og vi starter, hvor vi sluttede af sidste gang, med at Egon lige er blevet reddet fra syren. I og med at det er sidste gang, så er der nogle usædvanlige ting, som Balling og Bas får passet ind i historien, sådan at det kan blive en del af det store, blandt andet at Yvonne kommer med på en af missionerne. Og derudover er der så også et par ting, der kommer noget afklaring på. Det er først her, at Yvonnes svindende greb om sit temperament i forrige film rigtig ses. Da Kjeld flygter hjem til Yvonne, er hun rasende. Og det må hun nok sige, Egon. Livet er jo andet end gods og guld. Og Egon er nødt til at få overtalt hende. Eller rettere, det er nok i det, Kjeld er imod, at hun skal ud på en arbejdsplads. For sådan er det ikke længere. Nu skal kvinderne også have fat for, ellers så står man pludselig gravid, og så er det problemask. Og så ja, der flammer hendes temperament op. Og det bliver jo ikke bedre af, at hun må have med den liderlige gamle buk at gøre. Og da Benny så ringer for at spørge om lov til, at Kjeld må komme med til Paris, derefter der er det jo så, at hun siger, at hvis han ikke kommer hjem lige med det samme, hvis han så endda rejser fra hende, og hvis det så endda er til Paris, så skal han ikke komme tilbage. Og hvis han gør, så skal han i hvert fald ikke forvente, at hun er der. Og det er hun heller ikke. Hun har efterladt en besked, navlet fast til gulvet med en overordentlig stor kniv, som har den lidt tvetydige besked. Farvel for evigt, PS, jeg er hos min søster. Som min far begynder at sige, når vi ser den scene, ja, hun vil jo gerne findes. Og der har Benny jo heldigvis også ret, at det er jo sådan, det er med, jeg tror, han bruger ordet kællinger, de bliver gode igen. Og det gør hun jo også, og det hjælper nok, at han kommer med 5 millioner fundet i frakken, som jo er et af de andre ting, der bliver fuldt op på i denne film, som blev sat op i forrige film. Hvor blev de 5 millioner af? Hvorfor var de ikke i den røde kuffert? Jo, men det var jo fordi, at den nervøse underdirektør, hvis navn jeg ikke umiddelbart kan komme på, han havde dem i sin frakke, i stedet for i kufferten. Måske fordi kufferten igen og igen, undskyld mig, blev stjålet. Det kunne jo være, det kan være, de har lært det over de første 11 film. Ja, Yvonne kommer med på et akutne, og det er som det så ofte er med Yvonne, at det ender jo med at gå op i husmor-ting. I sidste ende er hun
til mindst lige så meget besvær, som hun er til hjælp. For hun ender jo i hvert fald under den opfattelse, at hun er der for at gøre rent. Selvom Egon uden tvivl har forklaret planen i ja, alle detaljer. Og hun lader også til at starte med at have styr på det. Dog er det lidt uforsigtigt af hende at råbe til ham, vi er klar, mens den nederlige buk her for hendes fødder med en endeligt samlet støvsuger. Men ja, det ender med at gå for meget op i rengøringen for hende. Og Egon er nødt til selv at få hævet nøglen ud, hvorefter Egone bliver befamlet af den nederlige gamle buk, som tog fejl af hende og hendes veninde. For som Egon udtrykker det til Benny, nej, du kan ikke gå for en kvinde og en dame, og Kjell kan slet ikke. Men Yvonne, med de rette tilpasninger, kan hun sagtens gå for at være en dame. Og Egons forklædning som kvinde får også lidt blandet reaktion. Det lader til at narre bodyguards, det københavnske bodyguards, KBG, ikke KGB, men KBG, som dog har en næsten russisk fagforening, en meget effektiv fagforening i hvert fald. Det er åbenbart en stor forbrydelse at komme 1 minut og 27 sekunder for sent med afløserne. Men ja, de falder i hvert fald for Egones forklædning. Og direktør Hallandsen er nødt til at sige, nej, det er hende der, det er virkelig en mand efter hende. Og til gengæld, da han så flygter i ført Shirley Marlenes kjole, hvor den hederlige buk dog på afstand igen falder for forklædningen, der får han en kommentar fra en lille dreng på bussen om hvorfor den venlige gamle mand er klædt ud som dame. Og moren i rette sætter ham, så nej, det er der nogen, der har lyst til, det skal de have lov til. Men den, så som den store afslutning, så slutter det igen. Ligesom de andre gange, de troede, at det var den sidste film, dog er det denne gang den sidste film. Der ender det med, at Olsen-Banden og Yvonne siger farvel til publikum, tager hatten af og deslignende. Og denne gang er jo nok den mest mindeværdige. Og nok ikke kun fordi det er den sidste. Men det er i situationer, hvor det netop virkelig fungerer. Altså, de havde før fået deres drøm opfyldt, hvad de troede var deres drøm, men som Yvonne tidligere har belært os om, så ender det jo i druk og menneskelig tragedie. Men nu er det lykkedes, at nu fejrer de, hvad de har. Benny får lov at blive hos Kjell og Yvonne til hjemlig hygge. Nu hvor han har taget lidt af skraldet. Det var ham, der ringede til Yvonne. Det var yderligere en ting, der blev sat op i den forrige film. Det blev bygget mere og mere op, at Kjell var så bange for Yvonne. Og i denne tør han endelig ikke ringe til hende og spørge om lov. Så det gør Benny i stedet for. Og det er jo så derfor, han ender med at tage til Paris.
på trods af, hvad hun mener om den sag. Og Kjell og Yvonne, de står iført fin smoking og pels, som hun jo nu havde håbet på efter alle disse år, og fejrer deres sølvbryllup. Og Egon, han er jo så kommet på 6. afdelingen. Og der er nok noget om snakken for den her nye fængselsdirektør. Fordi Egon er tilsyneladende overbevist om, at han er Napoleon, baseret på hans hånden inde i... Ja. Og vi finder da også ud af, hvad den endelige skæbne bliver af stetoskop, gummihandsker og talkum. Og hvis den da kæld jordmortaske, en sød lille fransk pige ender med at have dem. For de har jo ikke brug for dem længere. Og det er jo i virkeligheden startede det jo med bare at handle om, at de brød ind i pengeskabe og brugte de værktøjer til at bryde ind i dem. Og de er jo så blevet brugt til andre ting igennem årene, og i denne til med bliver brugt til andre ting. Men denne franske pige, som uden tvivl har været lokal, pariser, ja, pariser pige, hun er jo mægtig, hun nyder, at Kjelds hjerte pludselig slår hurtigere. Jeg kan bestemt ikke fransk, men lige det kan forstås, og så hjælper det selvfølgelig, at ens fransk kyndige far har oversat det på et tidspunkt. Ja, pludselig slår den hurtigere, og det er jo til at forstå, fordi der kommer trods alt en betjent hen mod dem, og betjenten spørger også, hvad er alt i orden her, eller noget af den stil. Og jo, det er fantastisk, fordi hans hjerte slår hurtigere og hurtigere, og det, ja. Nå, men det er jo fint nok, og så går betjenten. Og Kjell er der også tidligere meget bange for, at det skulle være den her store, bistret udseende franske kvinde, der vil prøve at komme forbi ham, for han har fået at vide, at Egon, ingen må komme forbi, ingen overhovedet. Så han må heller ikke lade denne franske pige forbi. Nix bix, verboten, så er det sagt. Ikke på fransk, men det kan jo være, at hun er bedre til andre sprog end Kjeller. Eller Benny, for den sags skyld. Man kan jo selvfølgelig sige, at Egon bærer en del af skylden, når han nu ikke lærte Benny, hvordan man skulle give den kommando på fransk. Men det var jo en hurtigt påfundet plan. Heldig, at han vidste nøjagtigt, hvilket hotel det ville være på, men det kan selvfølgelig godt have været delt under, ja, da han delte celle med tidligere i forrige film. Og Egon selv lader heller ikke til at have helt afslappet forhold til det franske sprog. Men han bliver ved med at irettesætte Benny om, at det ikke er Susanne. Det er Susanne. U udtales som Y på fransk. Og det er vist også helt korrekt. Men nu, altså udtalt ny, det betyder så godt nok nøgen. Og ja, det er jo noget, hun har hørt før, så ja, det er okay, siger hun, og er noget i den stil, jeg kan stadigvæk ikke fransk. Og det, han får så, hvad hun troede, han bad om. Og Egon undrer sig over, at kufferten ikke bevæger sig, og får svinget på bedste tarsen manier tilbage, fordi tøjsnoren er trods alt ikke lavet til at bære på en mand i fuld størrelse om, så han er en mere spændende figur. De får man tilbage til KBG. Denne film har to små gags med, at noget smagte uventet. Med KBG er det øllerne, som er blevet erstattet med hindbær.
sodavand. Hindbærbrus, tror jeg, det hedder. Og de kunne jo selvfølgelig have undgået det, hvis de havde kigget på flasken. Bare blot farven ville have bevist det. Så vi i publikum sidder i fnisende forventning om, hvad der skal til at ske, for vi kan jo genkende farven. Udover at vi også så Egon bytte Carlsberg-øllerne ud med, undskyld mig, hindbærbrus. Undskyld mig, efter at den neurotiske leder havde tjekket, at de var kolde, for det var de jo ikke sidste gang. Og der hvor de også var 7 minutter forsinket. Men nej, de kigger ikke på indholdet. De har en oplukker i trenchcoat lommen, for hvis man er bodyguard, så har man jo trenchcoat på. Det siger jo sig selv. Af med, kigger til hinanden, nikker, og så hældes der i, og så spyttes der ud igen, for det var godt nok ikke, hvad man havde forventet. Og så forlader de rigtig nok kunden. Til med giver de tid nok til, at Egon kan nå at finde nøglen selv i støvsugeren, selvom han har besvær med at få åbnet den, og låse sig ind. Men derefter går det så galt. Det bliver opdaget, hvor han smider den ind af hoteldirektøren, tror jeg det er, som tilsyneladende får ringet til bodyguardsen, eller bare sendt dem ned, måske, til at hente ved stort skrald. Og han, Egon, holder sig så til planen, og det går så ikke helt, simpelthen. Ja, i høj grad på grund af Yvonnes retsindighed, for der er godt nok beskidt, og det kan da ikke være rigtigt. Og den liderlige buk, han ville have kvinder, og han fik mere kvinde, end han kunne klare i Yvonne. Og det er der jo ikke noget at sige til, for hun er mere kvinde, end mange, mange en mand kan klare. Ja, den, og hans opmærksomhed kan jo nemt tages af Benny, der ringer og udgiver sig for at repræsentere et firma af callgirls, der leverer callgirls. Og selvom vi ikke kan høre ret meget af, hvad han siger, så maler han jo et billede med et stort smørret grin og en, ja, så, ja, for at vende tilbage til det uventede, der, den uventede smag. En anden gang, det er jo så i Paris, hvor sauce imperiale, som jo er nok så fint og for yderst raffineret smagsløg. Man skal næsten være fransk for at kunne påskynde smagen. Påskynde kokkens fremragende arbejde. Og tænke at byde dem det, at erstatte det med ganske almindelig dansk sovs. Så ja, en af de finere franske herrer, mens de sidder og diskuterer verdensfreden, han besvimer jo, for det er nærmest for galt. Og kokken selv, chefkokken selv besvimer også, da han smager det derfor anden gang. Hvor første gang er det jo heldigvis hans egen. Og det er jo også, det sker jo i begge tilfælde af, at der er noget uventet. Det bliver bekræftet af den, der er ansvarlig. Jo, det er det rigtige, og det skulle være helt i orden. Og så kort efter er det alligevel ikke i orden, for det er blevet byttet ud af Olsen-Banden. Og bodyguarden løber ind, fordi han kan jo bare høre, at der er noget helt galt, og han er bodyguard. Så han går ud fra, at hans chef er i fare, at hans kunde er i fare. Så han løber ind uden at tænke over, at han også sidder med kufferten, og Egon når væk med kufferten. Det er jo, hvad der sker, når man er så
forfinet og raffineret i smagen. Og det er derved igen det almenmenneskelige. Hvis man er meget finfølende, og man overreagerer på sådan noget, jamen så er det jo, man forstår bodyguardens fejl, for det lyder ganske som om, at der er noget helt galt. Først kan man høre lyden af franskmænd, der nyder deres måltid. For det er jo fremragende mad, de sidder og indtager. Men så pludselig bliver der bum stille. Og så kan man da høre, at der er noget helt galt. De lyder frygteligt bestyrt. Det er vist ikke helt ordet, men... Så ja, den bodyguarden løber ind, og blandt andre ganske almindelige menneskelige, den ældre bomvagt, som sidder og laver flaskeskibe. Han bliver så frustreret over, han når igen og igen lige at få fat i snoren. Skal til at hive, og så må Benny altså ødelægge hans seler, fjerne knappen, og anden gang kan han næsten ikke overtales til det, men Egon sender ham en vred mine og nikker energisk, og han gør det så. Og derefter der for første gang i den film, første af to gange, siger han, der må man være lidt menneskelig, og han giver denne bomvagt, denne her strikkenål, eller hvad det var, til, så han kan få fat i snoren, og majestatisk orkestermusik spiller. Det lykkedes ham endelig at få hejst sejlet. Og så er han lettet. Og det er jo også den sekvens, hvor Kjeld skal have en uniform, så han kan gå for at have med vejen at gøre. Jeg kan ikke huske, hvad det lige hedder. Og Egon pointerer, at de er ikke fede, de er, hvad han siger, store, men der er råd for det. De går hen under kontorpersonalet, og ja, der er både large og extra large. Og det er nok ikke helt fra sandheden. Det anden gang Benny tryller om menneskelighed er efter det med syg sand. Kjeld og Egon sidder udenfor og venter på, at han bliver færdig. Og Egon går væk netop sådan, at Benny ved, hvor de er henne, så han kan følge efter dem og trylle om forståelse. Ja, men er andre nævneværdige elementer i Paris-sekvensens Paris nok valgt? Jeg mener, det var der, hvor Balling og Bas sad og fik idéer til de forskellige film. Enten det eller Mallorca, jeg kan aldrig huske hvilken. Så det er nok derfor, at de har valgt at lave en lille hyldest til det. Og man ser der også ganske mange af de kendte seværdigheder. Triumfbuen, Eiffeltårnet. Og vi ser
Paris ved daggry, og banden får lov at nyde, undskyld mig, en fin fransk middag fra Maximes. Og de kommer hjem ved hjælp af Renault. Og de kommer derud via Carlsberg, hvor denne stakkels arbejder bliver taget i. Pludselig bliver Carlsberg byttet ud med en Tuborg, og han kan bare mærke, at det smager meget nedere, end det plejer. Så han bæller og bæller, og det bliver opdaget, og hans overordnede er jo rasende, fordi nej, det kan man da ikke stå at drikke rivalen midt i arbejdstiden. Det er dog for galt. Og det distraherer så meget, at de kan nå ind og sætte sig og komme på denne 16 timer lange tur i ølvognen, hvorefter de naturligvis har brug for et pissoir. Yderligere en detalje med det med øller i filmen er, at klokken 9 præcis, der holder de to med krammen, de holder formiddagspause, for det skal der jo være plads til. Men hvad hverken de eller Olsen-Banden ved, er, at caféen i nærheden, det er en afholdscafé, og så er der jo ikke noget ved det. Så må man helst, så kan man så godt gå på arbejde. Og det og det meget menneskelige i Egon, der er lidt for stolt. Han i stedet for bare at gribe kufferten, så vil han lige håne Hallandsen først. Rækker tungen ud af munden, og så da han griber efter den, så er det for sent. Fordi kranføreren er kommet tilbage før tid. Det er Kajsø, mener jeg. Og han, da Benny kommer derhen, fordi han ved jo, at han er nødt til at redde Egon ud af den, der ser man, hvor meget denne kran er et stykke legetøj for voksne mennesker. Kranføreren Kajsø er frygtelig stolt over, at det er 21 meter og 27, når den har forlængen på. Det mener Benny, det kan ikke passe, det får han ham ikke til at tro på. Jo, jeg har selv målt, fortæller han pavestolt. Og det lykkedes da også Benny at få ham til at føre den hen ved bøjen, så Egon kan komme af. Udover at få ved bomføreren, der samler flaskeskibe, får et kæld hele tre ting, som de skal bruge til planen med kranen. Kittel, kasket og stakit. Og de får udforsket de mange forskellige måder at sige de tre forkert på. Denne tongue twister. Selv Egon får sagt det forkert og skal rettes af en af de andre. Og Kjeld formår at forsinke trafikken. Hallandsen kigger kort op fra sin avis, og det er det eneste. En langturschauffør kigger lidt mere studerende, stikker hovedet ud af ruden og det hele. Men ja, Kjeld formår at holde dem tilbage. Først ved at få sat stakittet op, og derefter, man må undre sig over, om det ikke er nøjagtige instrukser, eller om han bare improviserer, men han får brugt talkum og stetoskop. Man må undre sig over, hvad nøjagtigt er, han lytter til i asfaltvejen, men
eller hvad talcum skal bruges til. Men det... ja, der... Det får forhindret, forsinket trafikken, indtil han altså løber hjem. I've reviewed other parts of this series, the links are in the description box. Please rate and comment, and hey, if you like this video, that subscribe button's just waiting for you to click it.